her kæmpe fucking julemandsseng. Alt sammen. Landskab TV. Godt naller. Bare sådan 50 års tv op i røven. Det hele skal være der. Det skulle da derfor Nea er så vilde med chicks med sådan en stor røv, altså. Det er bare mere lort, de kan gemme op. Jo mere lort kan de få det op i røven, altså. Jeg er ikke sikker på, at det Shit, sådan man, den virker. her samtale gik helt galt. Vi har været inde i samtalen i 3 minutter, og det er allerede gået galt. Sådan er det med de her københavnerlyder her, det er jo... Shit. Hold nu kæft, mand, altså. Det var fucking Det er hurtigt. exciting bare at stå herude. Mega hurtigt, altså. Det var mega hurtigt. Fucking arcane svin. Har I set den der amulet, der gør, at I ikke kan tage Arkane skade? Jamen, har du set, om jeg har fået sådan en din spasser? Ja. Det har jeg Ja. ikke. Ja, det har jeg faktisk ikke. Ja, ja. Shit. Der var sgu da noget sådan. Så lidt skal jeg trods heller ikke, når det er normal. Normal maps.